det blev noget med at råbe højt og lytte godt efter. Hjertelig velkommen til årets udstilling med Sæbekunstnerne. Vi har glædet os meget til at vise vores ting og sager frem. Og så håber vi også, at det er noget, I synes er spændende. Først så vil jeg gerne sige tak til vores sponsorer. Og det er Nordjyske Bank, Bank Nordbank og Sæbe Borgerforening, der har støttet os til den her udstilling. Og jeg vil sige tak til personalet i Retfærdigheden for den hjælp, de har givet os her i forbindelse med at hænge op og så videre. Og så skulle jeg sige, at caféen herude er åbent torsdag til søndag fra kl. 13 til 16 i hele august måned. Det var sådan lige nogle praktiske ting. Og så er der en værkliste, som ligger henne på en stol henne ved indgangsdøren her, og man kan orientere sig om titler og priser og sådan noget. Og så har vi her midt i rummet en fælles ting, vi har lavet en dag her for godt en måned siden, ude i Karup Bakker, bag ved Understed. For vi havde det sjovt og lavede 10 meter lærred med sjove farver og spændende ting. Og det er så noget, man kan købe af. Der er så nogle passeparturer, man kan bruge til at udvælge sig et lille udsnit, som man så kan klippe ud og få med hjem. Man kan tage det ned på gulvet, hvis det er lidt nemmere at se der. Så det er en mulighed for at støtte udstillingen også. Så har vi i år 3 gæsteudstillere med. Det er Lene Merete Bertelsen, som har krukker herovre og malerier på væggene herovre. Så er det Grete Rud Pedersen, som har lidt hen med her, og ellers der inde i det lange rum. Og så har vi Sæby Fotoklub, som er præsenteret heroppe. Og det er jo super dejligt med nogle nye input og putte noget nyt ind imellem. Så kan jeg fortælle, at vi har gjort os store anstrengelser for at lave den her udstilling. Det skal I jo vide, og det har vi. Det er jo en kamp og en svær ting at lave kunst. Det er optur og det er nedtur. Den ene dag er alting rosenrødt. Det hele kommer af sig selv og er meget, meget let. Den næste dag er der ingenting, der duer. Det, der så rigtigt ud dagen før, det ser forfærdeligt ud og skal laves om. Ofte er det nødvendigt med at komme en stor omvej, før det pludselig virker og er blevet rigtigt. Det er en ren rutsjebanetur. Og så vil jeg sige lidt om stedet her, eller refleksioner, jeg har haft i forbindelse med, at vi skal være her i den gamle politistation, som jo hedder For Retfærdigheden. Og det ord passer jo godt i forbindelse med vores retsvæsen. Alle er lige for loven, betyder det sådan set, og derfor er retfærdighed godt. Men det har også fået mig til at tænke på, om retfærdighed altid er godt, når det ikke omhandler lov og ret. Vi ønsker os jo retfærdighed, siger vi. Eller det er nogen af os, der gør. Os, der synes, at vi har noget til gode, vi synes i hvert fald. Men de, der allerede har fået meget, de ønsker måske ikke så meget retfærdighed. Retfærdigheden skaber lighed, men udelukker måske også muligheden for det uventede. Den der uretfærdige appelsin i turbane, for eksempel. Han siger, at der er ingen retfærdighed til, men der handler det måske også lidt om den guddommelige retfærdighed, eller mangel på samme, som set fra menneskets synspunkt samtidig kan være svær at se, og som vi måske derfor
i vores afmark lægger hen til den sidste dag, hvor Gud vil give den retfærdighed, vi måske har til gode. Men mangel på retfærdighed giver også dig, som ikke har gjort dig fortjent til det, en mulighed for et mirakel. Men det foregår altså lidt længere heroppe af Allegade. Her på udstillingen må vi nøjes med mindre end et mirakel. Men måske har vi alligevel lykkedes at udstille en eller anden ting, som kan røre dine følelser. Jeg håber, at I vil bedømme udstillingen med retfærdigt, men også levne plads til at blive forført og falde for et fint billede eller en lille ting, som du derefter køber og finder plads til hjemme i stuen. Så vil jeg præsentere et musik.